Til vores lager her i Vejen søger vi en dygtig lager- og logistikchef, som effektivt og med sikker hånd kan drifte og udvikle vores lagerprocesser og samtidig lede et team af medarbejdere til at yde deres bedste. Vi tilbyder et stærkt brand med en stærk platform i Skandinavien og Tyskland, unikke produkter i eget design og et sortiment i konstant udvikling. En velkonsolideret virksomhed i vækst og med en klar strategi for fremtiden. Du bliver del af en uformel kultur med masser af humor, og vi er åbne for nye inputs. Vi har et godt sammenhold, og vi har nogle super fede produkter. God stemning, sammenhold og et fælles mål, det beskriver Plus meget godt.